Hvordan synes du, det gik i dag? Ja, jeg synes, vi fik en fin afslutning på sæsonen. Spillede 3-3 med Grindsted, som virkelig havde noget at kæmpe for, fordi de var jo lidt i nedrykningsfare. Men personlige fejl gør, at vi kommer sådan lige lidt for meget bagud, men super god indstilling af drengene at komme tilbage på 3-3 og har også chancer til at lave flere mål. En fed kulisse at spille i, altså Grindsted medbringer jo en hel bus fuld af deres enormt fede ultras, og det var bare fuldstændig vildt. Jeg kan høre, at de sidder nede i omklædningsrummet nu og trommer og drikker bajer, så fantastisk. Sådan skulle det være i Serie 1 hver eneste gang. Super dejligt. Hvad med næste sæson? Ja, men næste sæson, der, vi har lige en kamp, vi ser meget frem til. Vi er jo med i landspokalturneringens første runde under DBU, hvor divisionsholdene er kommet med ind. Så vi håber, vi kan trække en ordentlig hej der, vi kan komme ud og spille med. Og så, ja, vi har sådan, vi går og snakker lidt med spillerne om, hvad vi kan forvente af dem til næste sæson. Og vi har selvfølgelig nogen, der skal ud og studere i Aarhus. Og, men det ser fornuftigt ud, og nu har vi jo så nået vores målsætning med at overleve i Serie 1. Og så må vi lige se, hvad vi har at spille materiel til, om vi skal udbygge den målsætning en lille smule. For 5 kampe siden så det rigtig, rigtig skidt ud for os, og nu slutter vi på en flot bronzemedalje i Serie 1 i vores første sæson. Så jeg er meget, meget tilfreds, og det er spillerne også. God sommerferie. Tak, og i lige måsen. Hej, hej. Hej.